Jeg gør bare et spørgsmål. Hvordan forklarer vi mit skolefylde gæld? Mand, det syger. Vi skal holde tæt. Ikke dum. Men jeg kan hjælpe som det. Få lige op. Fuck. Lad være med at sprøjte på mig. For helvede, det går næst. Har du taget vores ting? Ja. Okay. Jeg er i gang med at søge. Ja, få det hurtigt sammen. Op i øjnene. Det rører op i øjnene på mig. Det håber jeg, at du fik med det. Det gjorde jeg. Hvad gør du? Det er som min overhuse. Han drikker, for du ved. Jeg fik en mand. Slut. Okay, stop. Vi skal se den film. Vi skal se den som en